kystfiske og svømmedykke video den 4. juli 2015 kl. cirka 10.00. Vi er langt ude, cirka midtvejs inde i Aarhusbugten ved indsejlingen til Knebel Vig på den nordlige ende, cirka 150 meter fra indsejlingen. Jeg er gået 1 kilometer langs stranden for at komme ud til det her sted, men det er spændende, fordi det er indløbet, ved siden af indløbet, og fordi bunden herude er interessant. Der er store sten derude, og store sten betyder skjulesteder for fisk. Jeg har stødt på de sten ufrivilligt i en sejlbåd et par gange, når man forsøger at skære et hjørne af, når man sejler ind i Knebel Vig. Lad os prøve at se, hvordan det er. Det er altid lidt spændende med bugtvand om sommeren, om ildforholdene er i orden, og dermed om fiskene gider at være her. Men rent bundmæssigt er det min formodning, at der er masser af skjulesteder for småfisk, og dermed også noget at spise for de store. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud under vandet her ved indsejlingen til Knebel Vig, nordsiden. Hvordan er her så? De første par meter er egentlig de mest spændende. Der er fuld af tang og småliv. Sund tang, der ikke er vokset til med trådalger. Det er nok fordi, at det er opskylzonen her, hvor bølgerne skvulper og ilter rundt i tingene. Kommer man lidt længere ud, så er det sådan en ret monoton bund. Henover noget groft sand, grus, store sten på en kvart vaskemaskine størrelse og større. En 3-4 meter vand, relativt langt eller relativt tæt på land, måske også inden for kastafstand og dermed også egnet til fiskeri. Men selv derude er der masser af småliv, så ud fra sådan en UV-fotovinkel, jamen altså, der handler det om de første 2-3 meter, vil jeg mene. Ud fra en fiskevinkel, jamen altså, der er det en regulær kastekyst. Det jeg kan sige, det var, da jeg gjorde mit udstyr klar, så var der et eller andet plask nede i vandet. Så hvis der ikke var en eller anden spøgefugl, der stod på skrænten bag ved mig, som smed en sten i, så er der formentlig været en havørred, der har været op og lufte gælderne. Jeg tror ikke på, at havørred er til at se for sådan en som mig, der kommer dykkende med en larmende snorkel. Havørred, det er en natdyk, men det her, det har havørred potentiale, fordi der er så meget småliv, så mange skjulesteder, så mange sten, hvor der er fødeemner. Og det fremgår også af alle de småfisk, jeg kunne se. Der er store krabber, og det peger i retning af, at der nok ikke er mange torsk her, fordi at torsk spiser krabber. Der er også temmelig mange krabber. Jamen, hvad kan man sige? Skrubbemæssigt, der stødte jeg på en 3 stykker. Det er ikke overvældende. De er her, men de var i hvert fald ikke inde tæt på land, her hvor jeg var nu. Min egen teori om det her sted er, at det ligger relativt i strømlæg af det fladvand, der er ude i den her retning ved mundingen til en lidt bredere del af Aarhusbugten her. Så jeg tror ikke, der er så meget strøm, som der kan være andre steder her i bugten. Og det synes jeg, at det afspejler sig i den lidt monotone bund, der er længere ude. Det er tydeligt, at det er inde i bølgeskvulpet, at der er mere luftigt og mere livligt. Jeg synes ikke, det bærer præg af ildsvind, men det har bare ikke helt den friske karakter, som det vil have, hvis der var masser af gennemstrømninger, sådan som der er på Djurslands fiskeri i østkyst, primært en stenkyst på 50 kilometer ud mod Kattegat, som ikke ligger langt herfra, hvor selv på Grenås Sandstrand, som er en strand på en 4-5 kilometer, der er masser af fladfisk derude. Og jeg tror, at nøgleordet det er strømrige forhold, der ilter vandet og gør det helt friskt. Hvad kan man sige mere om det her sted? Jamen altså, et behageligt dyk. Et meget, meget øde sted, så hvis man har en teori om, at der er flere fisk, hvor der ikke er mange fiskere, jamen så er det i hvert fald interessant. I går var jeg helt nede i bunden
af Aarhusbugten og dykke ned ved Føllevig, hvor der var rigtig friskt og fint. Jeg tror simpelthen, der er mere strøm dernede, end der er her. Og det bekræfter måske min teori om, at jo mere strøm, jo mere liv i området. Men jeg vil nok sige, at det her det er primært en havørredkyst. Ud at fiske, eventuelt med flue, og så fokus på de første 2-3 meter overgangen til den her tangbræmme, der er i vandkanten, som ligner ingenting fra overfladen, men som skjuler et vældig fint liv. Og kastefiskeri også ud over den bræmme. Der er store sten derude, så når det er havørredtid, så må de være her. Selvfølgelig kommer der også hornfisk forbi om foråret, og der må også komme makrel forbi sidst på sommeren, når de skal ind og spise af foråret, eller sommerens opvækst af yngel, som der jo netop er meget af her. Alt muligt småliv og småfisk. Jamen, hvad mere kan jeg sige? Altså, jeg tog herud, fordi der var sydøstenvind og dermed læ, og det er vigtigt, når man dykker. Så et godt alternativ til nummer 1, som er Djurslands østkyst, 50 km super fiske- og dykkevand. Slut her fra nordsiden af indsejlingen til Knebelvig, hvor vi har bunden af Knebelvig i den retning, og Jylland herover. Og faktisk lige over for kraftværket Studstrupværket, som ligger en 5-7 km derovre. Og i den retning her er Aarhus ude i det fjerne. Man kan formentlig ikke se det på billederne, men den ligger der. Og herovre er Skødshoved, hvor der er et kraftigt fladvand, der går langt ud, som netop er med til at give læg for den indstrømning af vand, der kommer med tidevandet i det her område. Det er i hvert fald min teori. Og den her vej på, altså selve indsejlingen eller mundingen til Cirkelvien, Knebelvig, som i øvrigt er et rigtig godt sted at ankre op for sejlbåde. De var på vej ud, da jeg kom her ved lidt i 10-tiden, og nu er der nogle enkelte på vej ind. Det er sådan et sted, hvor der aldrig rigtig bliver store bølger, for det er en relativt lille bugt, så fint sted. I øvrigt er der også gode fiskesteder derinde. Slut herfra.